du går, så tag mig med her i el. Der er ingen som du, Der er ingen... Hej Mathilde. Kæmpe stort tillykke med din konfirmation i dag. Jeg er rigtig, rigtig ked af, at vi ikke kunne fejre den sammen, da min også bliver afholdt i dag. Men kæmpe stort tillykke. Jeg håber, du får en rigtig, rigtig dejlig dag med venner og familie og gaver og god mad. Og så vil jeg rigtig gerne sige tak, fordi at du er sådan en dejlig veninde, og tak for alle de gode stunder, vi har haft, og tak for alt det, vi har oplevet sammen, og vi har så mange gode minder, og jeg holder rigtig, rigtig meget af dig. Og så håber jeg bare, at du får en rigtig, rigtig god dag igen, og ja, at du kan lide min gave. Og så ses vi snart. Hej Tulle, stort tillykke med din konfirmation i dag. Jeg håber, at du får den bedste dag nogensinde, for du fortjener intet mindre. Jeg ved, at du har set rigtig meget frem til den her dag, og jeg er helt sikker på, at den nok skal leve op til alle dine forventninger. Også selvom du dog har snakket lidt om, at din kjole måske vil komme til at sidde lidt for stramt hen over brysterne. Men altså, det går vel nok. Jeg er i hvert fald helt sikker på, at du nok skal blive den smukkeste konfirmand ind. Jeg synes, du skal vide, at du er en af de dejligste piger, jeg kender. Jeg har aldrig mødt en med så godt et hjerte, som du har. Og det skal forstås på den måde, at du altid sætter andre i første række, og altid tænker på andre før dig selv. Og det synes jeg er en rigtig god egenskab at have, og det er en af de ting, jeg elsker dig allermest for. Så ja, du skal vide, at du har en rigtig stor plads i mit hjerte. Igen, stort tillykke. Jeg glæder mig rigtig meget til at fejre dig senere i aften sammen med alle jer andre. Hej. Hej Mathilde, tillykke med din konfirmation. Håber du får en dejlig dag, og husk, du er altid velkommen hjemme hos Anna, fordi du er rigtig sød at have på besøg. Kære Mathilde, håber du får en rigtig dejlig dag i dag, og håber, at din dag i morgen ikke bliver alt for ubehagelig for dig. Hej hej. Mathilde, stort tillykke med konfirmationen. Jeg håber, at den bliver super god, for det har du fortjent. Og er I ikke søde at fortælle, at der er ikke noget, der hedder stangbrun. Det er stangstiv. Man kan være stangstiv, man kan ikke være stangbrun. Ses. God dag. Tulle, stort tillykke med din konfirmation. Jeg håber virkelig, at din dag den bliver mega overdrevet fantastisk. Fordi du fortjener det virkelig, virkelig meget. Du er en veninde i verdensklasse, og jeg holder så meget af dig. Tillykke med konfirmationen, søde Mathilde. Jeg håber, du får en fantastisk dag. Du er fucking dejlig, sød og smuk, og bare en virkelig skøn tøs, virkelig sjov. Jeg savner dig meget. Jeg håber snart, vi ses igen. Og så håber jeg, at du nyder din dag. Hej hej. Hej Mathilde, stort tillykke med konfirmationen. Vi håber, du får en fantastisk Vi glæder os fucking meget til at fejre dig den 1. maj. Fordi, og vi håber, du får det fucking fedt, og vi er sikre på, at du bliver pisse smuk. Fordi du er så skøn, og vi elsker dig og så højt. Og du betyder meget for os, og du er fandme den mest underligste person, jeg nogensinde har mødt, og det er ment positivt. Det er med Nutella, ikke? Du er bare... Du er simpelthen så vild. Ja, det er fandme underligt. Og så skyder du som en hest, og du er en god partner. Marker. I hvert fald, Tulle, vi elsker dig mere, end du nogensinde kommer til at forstå. Hej! Hej! Hej Tulle! Tusind gange tillykke med din konfirmation. Vi håber, du får en rigtig god dag, ligesom du vil have den. Hej Tulle, tillykke med din dag. Jeg er ked af, at jeg ikke kan være der, men jeg håber, at alle dine gæster kan fejre dig med manér. Og ja, jeg savner dig rigtig meget. Hej Mathilde, stort tillykke med dagen. Jeg håber, at din dag bliver som forventet, og jeg håber, at du nyder den fuldt ud. Så glæder jeg mig til, at vi forhåbentlig snart ses igen. Mathilde, jeg håber så meget, at du får en rigtig hyggelig dag med dine nærmeste, og jeg håber også, at du får en masse gode gaver, for det fortjener du. Ses. Hej Mathilde, og stort tillykke med konfirmationen. Jeg håber, at den er nice, og at du hygger dig rigtig meget med din familie og dine skønne venner. Jeg glæder mig til at komme senere og hygge lidt med jer. Det bliver så skønt. En anden ting, så er jeg rigtig glad for at spille på hold med dig igen. Du er simpelthen skøn. Og en vildt nice veninde. Hej Mathilde. Stort tillykke med din konfirmation i dag. Jeg håber, at din dag bliver fantastisk, og du skal virkelig huske at nyde den, fordi det er virkelig en dag, du kommer til at savne. Og du skal bare vide, at du er en af de dejligste piger, jeg nogensinde har mødt, og jeg er virkelig glad for alle de år, jeg har kendt dig og spillet med dig. Du er virkelig en fantastisk veninde, og jeg elsker dig rigtig højt, og jeg holder meget af dig. Vi ses, skat! Tillykke Mathilde med dagen. Jeg håber, du får en rigtig dejlig dag med en masse dejlige mennesker omkring dig og nogle gode gaver. Vi ses en eller anden dag. Hej.
Hej Mathilde. Hej hej. Hej Mathilde. Og tillykke med konfirmationen. Tillykke, siger vi bare. Chiller. Nu er du blevet voksen, så er det ingen Nutella og sukkersager. God dag Mathilde. Hej. Hej Mathilde, tillykke med konfirmationen. Mange gange tillykke. Håber du får en totalt lækker dag. Tillykke med konfirmationen, Mathilde. Håber du får nogle gode gaver og en god dag sammen med familie og venner. Ja, hej. Hej Tulle, stort tillykke med konfirmationen. Jeg håber, at du får en rigtig dejlig dag, og jeg er super glad for, at jeg må komme og fejre dig i aften. Så skal du vide, at jeg holder utrolig meget af dig, og at jeg altid vil være her for dig. Jeg håber, du får en god dag. Hej Tulle, stort tillykke med konfirmationen. Jeg håber, du har en rigtig dejlig dag, og du bliver fejret rigtig godt. Tak fordi du altid bare er dig selv, og fordi du altid bringer smil og grin frem til træning. Det er en sand fornøjelse. Så det skal du endelig bare blive ved med. Tak for det, og tillykke med dagen. Hej Tulle. Vi vil bare ønske dig rigtig stort tillykke med dagen, og vi håber, du får en rigtig masse dejlige gaver. Og så er det dig. Ja, tillykke med det, og velkommen i de voksnes rækker. Så må du godt drikke igennem. Det er tilladt. Hermed givet en dag for os. Nej. Det er ikke tilladt, det må man ikke. En dag. Det var slet ikke før en kamp. God dag, Tulle. Ja, vi ses. Hej.